Det her, det er min skrivemakker, Agnete Friis. Og det her, det er Lene Kommerbøl. Vi har lige skrevet en ny bog, der hedder Nattergalens Død. Vi kan altid godt lide, ud over vores hovedperson Nina Borg, at have et menneske med fra en anden del af verden. I Nattergalens Død, der er det en ung ukrainsk kvinde, der hedder Natasha. Natasha, hun er på vej til afhøring på Københavns politiår. På vej ind, der hører hun nogen, der taler ukrainsk, og hun bliver så rædselsslagen, at hun simpelthen samler en brosten op og pander en betjent ned. Så stikker hun af. Natashas mand er blevet dræbt, og hun er på flugt med sin lille datter. Og nu er hun bange for, at fortiden er ved at indhente hende. Og det har hun ret i.